Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag er det onsdag, så det er Webshop Wednesday dag. Jeg elsker Webshop Wednesday. Webshop Wednesday er jo dagen, hvor vi kigger på et website og ser, om vi kan få nogle gode learnings ud af det, om der er nogle ting, man eventuelt kan lære af og forbedre på website. I dag, der skal vi kigge ind i modeportalet Mento.dk. Mento.dk har jeg set på rigtig, rigtig mange gange. Jeg har selv handlet der en hel del gange. Har faktisk også været kunde ved dem, da jeg havde en webshop på et tidspunkt, hvor jeg solgte nogle strømper. Det, der er det specielle ved Mento, det er jo, at man som webshop kan lægge sine varer ind i den her portale og derfra få solgt sine produkter. Det betyder også noget, når vi tænker på, hvordan sitet skal SEO-optimeres, og hvordan man skal optimere flowet, og det at finde produkter på webshoppen. Der er rigtig mange finesser ved Mento.dk, som jeg synes er rigtig gode. Lad os straks komme i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Hej, rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du får din webshop til at vokse, så klik meget gerne på abonner hernede under. Er det første gang, at du kigger på Webshop Wednesday, så ganske kort omkring konceptet her. Webshop Wednesday er jo dagen, hvor vi kigger på en webshop og ser, hvad vi kan lære af den, hvordan den har løst opgaven omkring det at SEO-optimere, konverteringsoptimere, bruge e-mail rigtigt, alle de ting, som man kan gøre på en webshop for virkelig at komme til at sælge nogle varer på shoppen. Hvis du godt kunne tænke dig at få gennemgået din webshop her på kanalen, så er det ganske gratis. Det eneste, du skal gøre, hvis du gerne vil have din webshop med her i programmet, det er lige at skrive en kommentar hernede under videoen, og så vil jeg tage fat i din webshop i en af de kommende onsdage. I dag, der skal vi kigge ind i Mento.dk. Mento.dk er jo et af de her modeportaler, som virkelig har gjort det rigtig, rigtig godt. Jeg har været med lidt fra starten af på sidelinjen, og har også kendt lidt til Konrad, som sidder i dag og er administrerende direktør. Har mødt ham i Odense, da de var i gang for mange, mange år siden. Det har nu ikke så meget med det at gøre. Det, jeg synes, der er skægt her, det er at se, hvor langt man er kommet rent teknisk, og hvordan man rent faktisk får løst opgaven med, at folk kan lægge varer ind på den her portal, hvis man har en webshop eller en tøjbutik, og hvordan man så rent faktisk får det til at fungere. Dertil der kommer også, hvordan man så kan søgemaskineoptimere, og jeg synes faktisk, at de gør det rigtig fint, når man tænker på de teknikaliteter, der ligger i det, at folk de kan lægge noget varer ind på shoppen. Jeg tænker egentlig, vi hopper ned i køkkenet og kigger på, hvordan de har løst opgaven med at få bygget et website, en modeportal, som virkelig er super optimeret. Lad os hoppe ned og kigge på tingene. Wanna move my feet. Wanna do my one. Wanna move my feet. Jeg glæder mig rigtig meget til at kigge ind i Mento.dk. Jeg har fulgt site igennem rigtig mange år. Og det er sådan lidt en anden historie, der kan vi måske tage en anden god gang. I dag der skal vi kigge på, hvordan site det hænger sammen, om der er nogle ting, vi kan lære. Det er trods alt et website, som er i luften i rigtig mange år, som faktisk gør det rigtig, rigtig godt. Så lad os kigge ind i Mento en gang. Kigger vi ned over forsiden her, så er den jo, som man forventer, at den skal være på sådan en webshop her. Vi har et stort billede i toppen, og vi har alle de her brands præsenteret henad, og det synes jeg faktisk er en rigtig god måde at gøre det på. Der er nogle dyre brands nævnt her. Prada er i hvert fald ikke i den billige ende, det er der vist ikke meget tvivl om. Ellers så er det et fint billede, vi har i toppen her. Der er også en call to action allerede her, kan jeg så trykke på shop nu, og så rent faktisk komme i gang med at få handlet på sitet her. Og det er faktisk en rigtig fin måde at gøre de her ting på, fordi det handler om, det er, at der skal være en relativt hurtig call to action, når man kommer ind på sitet. Grunden til, at den foreslår herrekategorien her, det er, at den aflæser, hvad jeg tidligere har gjort. Jeg har selvfølgelig en udsendelse her lige været inde og lure omkring sitet en gang, og se, om vi kan finde nogle af de ting, som vi skal kigge på. Så det, den gør her, det er altså, at den gemmer den oplysning, som jeg har afleveret ved det, at jeg har søgt rundt på nogle herrekategorier, og det gemmer den så i toppen, og når jeg så kommer tilbage til sitet, så er det super nemt for mig lige at tage ind og kigge på herretøjet her. En god detalje, det er noget, man skal arbejde med i sin webshop. En god learning at få med derfra. Lad os prøve at kigge ned over forsiden i øvrigt og nedad. Vi har vores kategorier, børn og herre og dame, der ligger her, og vi har nogle forskellige kategorier hernede igen, og der kan man så vælge at klikke på forskellige ting. Det er sådan ret nemt at have med at gøre, om der er noget af det, man søger. Og så her, der har vi så det her med, at vi har 900 modebutikker samlet på et sted. Det, der jo så er i det her, det er i konceptet af Mento. Hvis du ikke kender Mento, konceptet er, at hvis man har en webshop eller en tøjbutik, så kan man få lov til at sælge sine varer i. Gennem Mento, som udgangspunkt, så tager de ikke webshops ind, der tager de butikker eller brands ind. Det kan også lade sig gøre, hvis du ikke har en decideret
butik, altså en fysisk forretning, og komme til at ligge på Mento med dine varer. Det kan ske en gang imellem, det lykkes mig, det kan sikkert også lykkes for andre. Ellers så er det jo igen nævnt her med high-end brands, det vil sige, det er high-end brand site, vi har med at gøre. Her der står der så også, at vi har med mere end 3.000 brands og mere end 180.000 produkter at gøre, den står der nede af. Og det er ret nemt at finde ud af. Nede i bunden her, der har vi lidt forskellige udtalelser fra Trustpilot, og det synes jeg jo er super fint, at man lige trækker dem ind på sitet, som vælger at bruge Trustpilot og vælger at betale for det, jamen så skal man også udnytte det, og det synes jeg faktisk, de gør rigtig fint her. Og der er en mulighed for, at man lige kan gå ind og kigge på Trustpilot, hvis man har lyst til det. Nede i bunden, så er der selvfølgelig en mulighed for, at man kan sige, jamen jeg vil gerne indtaste min mailadresse og rent faktisk gerne være abonnent af det her, og så kan man trykke enten på dame eller på herre. Og det man så gør her faktisk, det er, at man allerede laver en segmentering, og det synes jeg er super godt set, at man her allerede vælger at sige, jamen jeg har interesse for dametøj, jeg har interesse for herretøj, og allerede der laver en segmenteringsvabel på sin e-mail. Super skarpt set. Så kan man måske tænke lidt over, hvor mange der rent faktisk får udfyldt den her nede på den. Det kan man ikke vide, men de gør i hvert fald en masse ting hernede. De skriver tilmeld dig vores nyhedsbrev og vind 1000 kroner. Shoppe for, at vi trækker lod blandt alle deltagere hver måned, så det er jo fint. For mange vælger så at gå ind i den, det spørgsmål, det kan vi selvfølgelig ikke kigge på her. Jeg tror ikke, den er super effektiv, men dem, der kommer ind, de er i hvert fald segmenteret fra starten og gjort på en nem måde. Det synes jeg er thumbs up på den del der. Ellers så ligger der jo en popper på nede, og det er jo Black Friday-tid, det er jo november her, hvor den her video bliver optaget. Så der er jo selvfølgelig en mulighed for at tilmelde sig Black Friday, og man kan tilmelde sig på e-mail, og man kan også gøre det via SMS, så man får nogle særlige tilgange til Black Friday-tilbud før alle andre. Jeg forestiller mig lidt, at de bruger SMS'en til at pushe nogle særligt gode tilbud i forbindelse med Black Friday. Det er en rigtig god idé, fordi mail vil der være meget af Black Friday. Det at bruge SMS er super fedt. Spørgsmålet er igen her, hvor mange vælger at tilmelde sig med deres mobilnummer. Nogen gør, nogen gør ikke. Dem, der gør her, der får man virkelig en hook i folk og kan fange dem på den måde. Så det synes jeg et eller andet sted er en fornuftig satsning. I november måned, hvis man allerede nu begynder på Black Friday, her der har vi i dag den, det må være den 4. november, og det vi kigger ind i her, det er jo selvfølgelig en kampagne for Black Friday, og køre den november fornuftigt nok, hvis man vælger at køre den så tidligt på måneden. Det var det, der var budskabet. Godt, lad os kigge lidt ind i sitet. Hvad har de gjort på siden her for at søgemaskinen den lidt? Lad os prøve at kigge ind i selve koden her, den synes jeg faktisk er meget spændende. Lad os prøve at kigge, om vi kan finde noget spændende herinde. Vi har et title tag liggende heroppe i toppen af sitet, der skal det selvfølgelig ligge. Og køb modetøj fra den lokale tøjbutik online hos Mento, det synes jeg er okay fint. Og så kigger vi her i meta-beskrivelsen, og meta-beskrivelsen det er jo den her, vi kan lige prøve at hoppe over på Google en gang, og så prøver vi lige at søge på Mento. Og her har vi jo så det generiske opslag, altså opslaget fra Mento, som er søgemaskinen organisk fundet. Og her der synes jeg faktisk, de gør noget rigtig fint, for de opfordrer her til en action, at man gerne skal gå ind og gøre noget, og det her med at gå på opdagelse her, det er super godt set, for det giver mig lyst til at gøre noget. Man spørger efter ordren her i den her tekst, og det er det helt rigtige at gøre. Den her metatag-beskrivelse er virkelig en textbook, super fedt lavet. Den står selvfølgelig også i koden, den står her, gå på opdagelse her, og det er jo det helt rigtige at slutte sin tekst af med. Man har søgemaskinen her for Mento, det er fint. Og man har forsiden at gå på opdagelse her. Man skriver ikke bare, handle online hos Mento. Slut. Nej, gå på opdagelse her. Jeg vil gerne have dig til at komme ind i min forretning. Det skal du også gøre på din metastag-beskrivelse. Du vil få rigtig meget mere ud af det. Lad os prøve at kigge lidt på billederne hernede over. Det er jo noget, som jeg ønsker at gøre rigtig meget i. Lad os prøve at kigge på billedet her. Herrebilledet her. Der har vi en navngivelse her, der hedder Gender Prefall B1 Man DK/Desktop. Jeg tænker, at de har et billede for desktop og et billede for mobiltelefon, og det synes jeg er super fint, at man har valgt at gøre den måde, så man er helt sikker på, at det svarer hurtigt på mobiltelefon. Billedet her er et JPG-billede. Det kan ikke blive meget bedre, det skal det være. Der er ikke noget layer her, så det er selvfølgelig JPG-billedet, det fylder mindst muligt. Navngivningen af billedet kunne man måske godt ønske sig lidt anderledes, men prøv at se, hvordan de har sat alt tagget ind i koden på den her gang. Billedet ligger jo selvfølgelig hernede i koden, og her har vi så alt tagget herretøj. Og det er jo fint. Det er jo det her, det går på. Det er egentlig det billede her, det skal gerne blive fundet på ordet herretøj, og det gør det jo så også. Og der ligger også et billede her til mobiltelefonen, og det vil egentlig sige, hvis jeg kommer på mobiltelefonen, så får jeg et lidt andet billede frem. Det kunne være lidt sjovt
lige at gribe billedet en gang her og se, hvordan det ser ud, om det er så meget anderledes. Kigge på, ja, det er jo så fladt billede, så der har man valgt at sige, der går vi wide. Lad os lige prøve at tage den en gang for sammenligningens skyld. Tag billedet på desktop og sammenligne med det billede, som ligger, så vi får dem så lidt side by side her. Sådan der. Her har vi det så i det høje format. Super fint til en desktop. I det brede format kommer til at ligge fint dernede på en mobiltelefon. Og der har man jo valgt her virkelig at gå til den og lave fuld bredde på billedet på mobiltelefonen. Og det giver rigtig god mening. Det er super godt arbejde. Der er ikke så meget andet at komme efter der på de billeder der. Det er bare sådan, det skal være. Det eneste, man kunne ønske sig her, det var måske billedet, det hedder herretøj. I stedet for det her lidt underligt lange billede navn. Men det kan nok ikke rigtig lade sig gøre, når man vælger at køre med et billede til det ene og et billede til det andet. Søgemaskinen her, nær sagt webshoppen her, skal jo selvfølgelig kunne finde ud af, hvad lige det billede, det skal kalde hvornår. Så det synes jeg ser rigtig fint ud. Men alt i alt en rigtig fin hjemmeside, rigtig fin forside her på sitet. Det man gør på alle kategorierne på Mento, det er, at man har en meget fin H1-tekst op i toppen af alle kategorierne, ligger her accessories til mænd, det synes jeg er super fint. Og så har man en tekst her, bladret så ned i bunden, jamen så har vi faktisk ikke rigtig nogen tekst nede i bunden. Fordi der er så mange, at man egentlig bare kan surfe igennem siderne herhen af. Men det man så har valgt at gøre i stedet for, det er, at man har valgt at sige, at man kan trykke på læs mere, og så får man hele teksten ud her. Nu kan det være sjovt lige at hoppe over i koden på den her engang og se, hvordan den i virkeligheden ser ud, sådan rent HTML-mæssigt. Skal vi kigge en gang her. Vis sidens kilde. Her har vi jo så vores title tag, altså vores hovedoverskrift 1, og den er meget fint noteret herude, så det er ligesom det skal være. Der står accessories til herre, det er også det, man skal blive fundet på her, så det er accessories til herre. Alt er, som det skal være. Det kunne også være sjovt lige hurtigt at se, om vi kunne finde vores tekst nummer 2, kæmpe udvalg af accessories til herre, ligger der. Den ligger her, og der har man valgt en H2, og det er super smukt. Det man har gjort her rent tekstformatmæssigt, det er, at man har sagt accessories til herre er i virkeligheden det, vi gerne vil blive fundet på. Det er det her, der er keywordet, eller den sætning, man gerne vil findes på Google. Når man kigger efter accessories til herre, så er det den side her, man skal lande på. Og man har valgt at sige, at i H1'eren er det nævnt, og i H2'eren er det nævnt. Det bliver simpelthen ikke meget bedre end det her. Teksten hernede, jeg synes, jeg er rigtig fin. Der er delt med nogle forskellige afsnit. Det ser rigtig godt ud. Der er også en mulighed her for at vise mindre, hvis man ikke gider sidde og kigge på teksten igen. Sådan der. Det er så til gengæld savnet her, det er, at teksten her, den er ikke nødvendigvis sammenhængende. Jeg kunne godt tænke mig, når jeg kom ind på siden, at man lige fik en chance for at kunne måske styre teksten, slænge det her til mere end en linje, eller i hvert fald lave den linje herop, sådan at man får lyst til at klikke på mere, og det ligesom på en eller anden måde afslutter noget. Hvis vi kigger på kildekoden på det her, så kan vi se, om det egentlig har nogen betydning som sådan. Lad os prøve for sjov skyld lige at kigge ind i det en gang og finde teksten her. Der kan man jo se her, at teksten her, den står ganske fint derhenad. Og teksten vil altid være der, uanset om man vælger at have den læst mere eller ikke læst mere, så er teksten eksponeret for Google. Google kan crawle den her tekst og ligesom få den indekseret. Super fint arbejde. Kigger vi så ned i produkterne. Og der er det jo her, at Mento, der skal vi huske her, at Mento har altså den opgave, at det er forskellige tøjbutikker, der vælger at lægge det her ind på portalen. Så intern linking kan godt blive et problem. Man kan jo ikke bede en lokal udføre det her intern linking job her, så det duer ikke rigtigt. Kigger vi ned over teksten her, så er der jo det, der skal være. Man kan vælge sin størrelse, teksten på selve produktet står på engelsk, om produktet. Det er muligt, det her det bliver sendt fra udlandet et eller andet sted, det ved vi så ikke noget om. Og det er nogle ret dyre handsker, vi her har fundet. Men det som jeg synes, de har gjort rigtigt. Når nu man ikke kan lave den interne linje på andre måder, så kan man lave breadcrumbs. Breadcrumbs er jo den her måde, hvor man ligesom får en stil, der peger tilbage igennem sitet. Og her har vi de her Dove gloves, vi har handsker, vi har accessories, vi har mænd, og vi har forsiden. Så man har gjort det, man kan, og man har gjort det rigtig fint. Det er svært at gøre det her ret meget anderledes. Man kan så vælge her at hoppe tilbage til handsker, og kigge på de handsker, man kan kigge på her, som forbruger hernede, og vælge nogen, der måske ikke lige koster 3.000 kroner. Jeg skal i hvert fald ikke have handsker til 3.000 kroner. Det er nogen, der er muligt nogen, der skal. Jeg har ikke brug for det. Så det er den måde, som kategorierne er bygget op på. Det er den måde, som strukturen er lavet på sitet. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fint. Også herinde, der har vi igen handsker til mænd, og det er også søgemaskineoptimeret ganske fantastisk. Igen med en H1 og en H2 hernede, og en god lang tekst. Her er teksten måske et eksempel på, at man skal huske at bryde det op i dele. Det her, det bliver sådan et wall of text, og det kan jeg godt blive træt af, at jeg skal sidde og kigge på. Her der vil jeg jo nok lige sørge for at lave et par linjeskift hernede, sådan at den her tekst her, den bliver meget
umuligt at læse, den er i hvert fald ikke skrevet for mennesker. Den er skrevet til Google og søgemaskineoptimering, og det synes jeg er lidt ærgerligt. Det var hvad jeg vil gennemgå her på sitet. Vi hopper lige op i stolen ovenpå, og så slutter vi lige af med et par konklusioner på analysen her. Ah ja, så fik vi kigget lidt på minto.dk, og jeg fik vist lovet før, at sitet her er rigtig nice bygget op, og det er det jo også. Jeg synes faktisk, at når man kigger ind i det, Minto har gjort, så er deres kategorisider de nærmest eksemplariske. Jeg synes virkelig, det er flot lavet. Man kan så sige det her med, jamen, hvordan skal man placere sin tekst. De har så valgt at gøre det, at man kan lige læse noget mere. Det betyder så ikke noget rent SEO-mæssigt, for kigger vi i kildekoden, jamen så har vi jo rent faktisk hele HTML-teksten liggende. Den er blot lige skjult, og det vil sige, at man har lavet et stykke script, der lige lukker af for en del af teksten. Der kunne man måske godt ønske sig lidt, at den øverste tekst måske lige fik en eller anden speciel længde, som man var sikker på, når man sad og kiggede på det her, at den øverste tekst den giver mening, og den ikke er hugget af, og ligesom bliver faded ud. Det er også det eneste, der er at komme efter der. Det er nærmest en designmæssig ting, men jeg tror også, at brugerne, der kommer ind på sitet, faktisk ville kunne få noget ud af det, hvis man gjorde det på den måde. Deres formatering og brug af skrifttyper H1 og H2 og fed og kursiv og D-spillere, det er en fornøjelse at se på. Det, som jeg måske godt lige kunne kigge lidt på her, godt nok har man lavet breadcrumbs på de enkelte produkter, altså den her med, at man kan klikke sig tilbage til hovedkategorien, og Google kan godt finde de her breadcrumbs og kan også godt vende tilbage, og det kan de fleste brugere sikkert også godt gøre. Men det, som jeg savner lidt her, det er måske den her et link på de enkelte produkter, der lige peger tilbage på hovedkategorien, som er hardcoded nede i beskrivelsen. Det er jo selvfølgelig en af de opgaver, man har, når man sidder og folk kan lægge varer ind på den her portal, det kommer ind i en given kategori, de kan jo ikke sidde og lave links internt. Så jeg synes faktisk, at Minto her har gjort det ganske udmærket med de her breadcrumbs, som jeg synes er en god løsning, når man ikke kan lave linking. Dog vil linking også hjælpe en lille smule, om ikke andet så på forbrugerne, og Google vil sikkert også synes, at internt link mere her og der sikkert nok kunne give god mening. Kigger vi på det, så gør de jo det helt rigtige med den her pop-up, der er mulighed for at tilmelde sig på e-mail-delen. Deres e-mail-marketing, den ser ud, som om den virkelig spiller. Så alt i alt er der egentlig ikke så meget at komme efter på minto.dk, anden god stak learnings. Jeg håber, du har fået nogle af idéerne med, som du kan bruge på din webshop. Hvis du godt kunne tænke dig at få din webshop anmeldt her i programmet og få nogle gode tips og tricks til, hvordan du kan forbedre din webshop, så må du meget, meget gerne lige smide et link hernede under lige komme med en kommentar. Skulle du have nogle spørgsmål til dagens video her også, så er du selvfølgelig velkommen til også at lige smide det i en kommentar hernede, og så vender jeg selvfølgelig tilbage til dig så hurtigt som muligt og får svaret på dine spørgsmål. Hvis du godt kunne tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du kan få din webshop til at vokse, og du synes udsendelsen her den var god, så giv den gerne et like, tryk på abonner og gerne tryk på klokken i gang, så får du også en besked fra YouTube næste gang, at der er en video her på kanalen. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk onsdag, og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen. Ha' det fantastisk så længe. Hej!